Yeah, Panda. Oh, I just wanna one kill me. Headshot! Hello! Tú quemas, Kempe Shock! Te fucking favor! Tú la fucking give my own chosen gun! Lie, no! Lie! Hello! Er det Penta? Kom så, hun er der. Jeg er slået ind. Oh, dive, daddy. Dive ind, dive ind. Ja! Woohoo! Hold kæft, mand! Han er varm, mand! Fucking! Ja, de kommer B. Lad os B. Og ham der. Bomb B. Ej, så er du ud, Lasse. Nu for helvede. Jeg har ult klar. Hvor er jeg sigt dem, mand? Okay, det er cool nok. Kan du få det med? Ja. Okay, det var gør der relation er fucking OP her. What the fuck, hvor død er det værd? Er det godt? Hvordan kan jeg bare få det her? Bad guys. Fuck, ja, det. Den skal bare en carry. Så lad mig lige gå over recon. Og så, hvad er det, hvad jeg synes, at Tysse hopper af, og så fucking springer jeg lortet. Kør. Nu skal vi bare prøve. Okay, hop af! Ja! Vi smadrer to! Wurf! Fuck, vi er gode. Oh, get quickscope, mand. Oh. Molly fra Palace. Der er en oppe i Palace. Flash. Jeg tror der er flere Palace, der er en oppe. Ja, rest is in Palace. Jeg flasher frem. Sure. One in Palace at least. Close, close. Fuck. Triple. That's my ninja. What? Serious? I'm there. Nice. Palace? You know, be. What? But am I gonna get hit? Grenade. Oh my fuck god. But am I fuck why did I get hit? Er det træning på skudskolen, kan jeg godt mærke. Det var fandme også dårlig af mig. Men jeg fik ham! We out this bitch. Ja, fuck dig!
Er det pindtaget? Fuck, hvad videre du i? Jeg kan det ikke! I got this. Er det ham? I think we just have to go, guys. Oh my god, he's in the backside. Kitchen. Market, what do you want? Nice, dude. Yes, det er dårligt. I'm planning. I'm going short. I think you saw a window, dude. I'm short now. Nice, Ludi. Sådan er du er så fucking vild. Jeg elsker dig virkelig. One man. Det er stadig til de 21. Savage Grip. Jeg købte large. Ikke selv, hvordan sidder den? Den kan godt sidde lidt tight til kommet. I have palace. Nå, den ikke selv, der godt kan sidde lidt tight til kommet. Prøv lige at finde ud af, om jeg kan købe. Jeg tror... Oh, two went, they went B. I'm waiting for me to be. Maybe so, but maybe good. Large. Yeah, she's 2 mid. Så er så gamer vi, så ligger vi på lure. Vi ligger på lure. Åh, der kommer ikke. Hey. Hvorfor kommer der ikke nogen? Der kommer ikke der. Lad os se. Pranked, bro! Oh! Oh! Shit! Kan man fucking madlife, man? Holy shit! Og der var en anden, der bare blev pøllet der. One side, one short. One short, one side. Two side. Ja, to på side, to på side. Ja. En til på side, drenge. One short, one. He dead, Nicky. Short pushing. En kort. Oh. Oh, laps. Oh. Yeah, I need on that. Right. I flash. To top, man. Jeg har 4 knive om der. Kom med. En mere. Jeg tager lige din abe. Hvor er den? Hvor er den? Er han død? Ja, jeg kigger pal, Arne. Jeg kigger pal. I'm sorry. Jeg hørte ham lige. Underpass. Sted den for mig B. Oh! Get fucking no scope, man. What? Cover CT. I am CT now. Nice, Ludi. 2 mod 2, 2 mod 2. De mater på side.
En jungle. Sidste jungle. 100%. Tja. Tja. Stairs. Hold da, hvad var fucking su? Kæk, hvor træffer du bare sådan? Du blev bare fucking ved, mand. Don't worry. Ellers så havde det marimba. Hva? Har vi en gis? Åh, vi har en gis. Hey, what up, bitch? What? Hey, what's up? Where are you guys from? From girls.